Der skal laves alt muligt street art. Der skal spilles basket. Der skal danses. Alt, hvad der netop hører til det her område. Nu skal I ud og have det rart sammen. I skal høre noget musik om lidt. I skal rappe, har jeg hørt. Og så skal I vise, hvad I kan på jeres skateboard. Igen. Og fortsæt! Hele tiden bolden, tag den til kroppen, så vi har styr på den. Wir machen ganz viel solche Touren. Es gibt immer umsonst Getränke, wir bezahlen für das sehr gut nicht. Am Ende des Jahres geben wir das dann. I minutter over 4, der går vi i gang med vores Rap Kings konkurrence. Der har vi nogle lokale rappere, som kommer her og rapper. Og så har vi blandt andet fået et af de største urban hip-hop navne, der er hersker over Danmark lige nu. Det er Censur, og han skal være med til at dømme. Men inden vi når så langt, skal vi have nogle tunes fra DJ Luke. Er I klar? 1, 2, 3.
den Nordsjælland fra bjerget der til gren i kakker nu på hjemme sig. Jeg rakker feber, dækker fladene, runger højt i sammen hersker, og jeg bræder op i fader. Men til en kynge med og flyde på lyd i min forstærker, venter sind og tænder sten, og penge her papir skriger. Hvad hedder konsekvenser?